aften, så er det tog nummer 21.00.64 på vej mod Helsingør. Det kører her fra Hillerød station. Så er det en dejlig solskinsaften. Torsdag. Skønt vejr, ikke mange rejsende. Jeg er nok bedre til at foretage sig at køre med dig. Med at tage over det tidspunkt.
kan se. Gik døren op, min rejsen af og en på med cykel. Lukkede vores dør igen. Og venter bare på, at døren lukker, og Trine kommer ind for en kritik for det, til vi kan køre. Det fik vi der. Vi sætter i gang igen. Vi signerer det ind. Vi skal ind i spor 2. Og gør vores trin klar til, at vi kan komme ud. Derfor kan vi ikke falde ned, hvad den tog er på.